Hvad så alle sammen, og velkommen til noget video. I dag skal vi lave første episode af Brøndby Karriere, og det bliver simpelthen uden nogen kamp. Jeg vil være Brøndby, som sagt, og... Jeg håber selvfølgelig, at vi vinder. Jeg står mit navn forkert. Hvor er det, ser jeg hårde? Men det bliver altså det bliver altså første episode af Brøndby Karriere. Vi er selvfølgelig i Europa League med de her to andre hold og Arsenal. Så det er en lidt svær gruppe. Men jeg er lidt snottet, så undskyld, jeg lige tager mig på næsen lidt. Kom. Vi kalder den simpelthen Karriere Gråstrøg. Jeg vil simpelthen se her. Der kommer bare en masse bestyrelse ting. Jeg må lige tage tryk på noget. Men vi går først til... Nej, vi kigger ikke så meget på skolen. Det er den her, og godt nok... Fisker rører godt nok ud. Vi starter normalt med titlen. Det kan godt være, at vi kommer til at skifte nogle andre spillere. Men det bliver omkring 10 minutter. Måske lidt længere, måske. Men der kommer altså kun til at være én kamp i per episode. Jeg vil faktisk prøve at købe ham her, Jeppe Kjær. Jeg ved ikke, om han er god. Han er vist fast mand for Lyngby, så han burde ikke være dårlig, men... Nu tager vi en Jeppe Kjær. Transferbudget. Vi prøver at give en 950 for den her gode Jeppe Kjær. Dumt. Okay, vi springer så ind til forhandlingerne. Så tager vi altså bare... Ja, det er fint. Okay, ja. En friklovsyn. Thank you.
65, Kümmern. Ja, komm. Wen? Gotcha. Boom. Dieser war so fast episode der Brøndby-Karriere. Og jeg vil bare gerne sige like, subscribe og abonnere på kanalen. Og hvis vi kommer op på 1 like, så kommer vi op. Ja, det er lige meget, hvor mange likes I giver. Bare I kommer med nogle likes, så laver vi videre på Brøndby Karriere. Og jeg vil bare sige, at vi ses.